Halløj, og velkommen til. I dag spiller vi noget duo sammen med Billy igen. Hun er meget med på kanalen her på det sidste, fordi jeg nyder at spille sammen med hende. Og jeg det virker også til, at I godt kan lide hende, så det er skide godt. Hvis I ikke har subscribe til hende, så vil det betyde rigtig meget, hvis det er, at I lige går ned og subscriber. Hun er begyndt at lægge video op. Stille og roligt, det er ikke noget, hun gør så meget, men sådan lige en gang imellem. Og det vil hun sætte stor pris på, hvis I gider at tjekke ud. Men i dag, der leger vi lidt med de her Fireflies igen, og så øver jeg mig lidt i at bruge den nye shotgun. Jeg rammer lidt med den i dag, men i forhold til hvad jeg plejer, ikke sådan vanvittigt meget stadigvæk. Men jeg begynder at tage den over tags, for ligesom at lære den. Men så hvis jeg ser en big tag, så bliver sådan lidt, så kan godt være, at jeg tager en big tag i stedet for. Men ja, den er okay god. Jeg skal bare lære at bruge den. Og ja, det er bare meget, den er meget anderledes end alle andre shotguns, så det tror jeg derfor, den har været sådan svær at ja, vende sig til. Men ja, enjoy the video. Breakfast. Er det ikke anden i det her game? Jo. Så er der, jeg ved ikke om du kan holde nogen af de to. Jeg kan smide en flopper. Nej, så jeg drikker bare Big Shield. Jamen der er ekstra Big Shield der også. Det er længst, jeg kan kaste det der. Ui. Ej, jeg tror ikke, jeg har en order. Jeg tror ikke, den order. Hvor fanden vil du flopper nu af? På der. Den spiser mit Big Shield. What? Det er sikkert. Nå. Okay. Han nok. Den nederste. Ej, ham er den nederste. Ja, det var ham med grappet. Okay. Vi lander lige hernede. Det kan være, vi kan finde nogle fireflies, hvis vi vil det. Oh, yes. Kan det være hernede? Er det nat nu da? Ja, tror jeg. Her er det. Det lyser her. Whoop. Yes. Fuck minis. Ja, jeg kommer også til at smide min hånd, den går i hvert fald, hvis jeg finder mig. Der. Wiii. Ups. Hvor mange kan man have? Stakker 3. Okay. 95. Hun er en fucking maniac her. Hvorfor dør hun ikke? Hun er ikke død. Ja, fuck. Okay, hvordan... Hende... Ja, jeg ved ikke, hvordan hun ikke døde hende der Lucifer der. Kast ild. Nu har jeg lige den her på. Hun står inde i... Ja, fuck. Hun har rammet en eller to gange i det ild. Hun var på med hende. Nej, fuck. Ja, jeg har reloadet. Jeg ved ikke, hvor jeg ramte... 2 HP! Havde hun 2 HP? Jeg ramte hende så mange gange med den der. Det var okay. Der er jeg bare den der stunge af. Som en anden fokuskin. Jamen, der er mange andre. Nå, og der er ikke flere skud i den her. Jo, jeg har ikke nogen våben. Okay. Fedt. Hej. Hej. Kan jeg lige få sådan et lille revive her? Der er... Au. Jeg har et skud, og han... Ja, fuldstændig læser mig. Jeg kan prøve den der nye shotgun lige her. LOL. What? LOL. Oh, nej. LOL. Nej. Du skal ikke... Nej. Åh, nej. Åh, snap. Klippe. Hvad? Når det er Leonis konge. Fuck, man kaster elendigt. Mhm. Det er jo lidt det, jeg har. Ja. De kan jo shotgomme derfra. Det gjorde de jo. Ja. Det var ham, jeg også dræbt før. Nå, han døde igen så. Vi har begge to dræbt ham. Det er team spirit. Nok en. Jeg er ikke nogen match. Okay. Skalet den anden. Nok af mig. Nice. Ramt 50. Ramt 40. Deleted. Han er ikke... Han er ikke håbet. Der er nok en. Nok en anden. Nice. Nok du med helikopten? Wow. Ja. Det er en guldhånd, den er. Prøv, havde du ikke... Havde jeg 100? Jo, jeg havde 100 liv, ja. Er nok. Du skal være med head glitch med mig, din bitch. Så er der bare charges! Au, han ramte op. Det gør han. Han er ved. Okay, her er han. 3 HP, woo! Ja, okay, han ramte godt med den der. Au, ja, det gjorde han. Fuck den. Fanden. Altså, jeg havde i hvert fald 150 liv, så han rammer 147. Det er så, mand. Så er han totalt eksistent. Ved jeg sidde her? Nå. Jeg kommer lige over mod dig. Ja.
på lille... Okay, kan du lade være? Okay, hallo. Stop. Skaldede den ene. En nede. Ja. Han er død. Skal vi lige overloot dem? Det kunne da være en fin idé, tænker jeg. En laser. Nu løber rundt ud i zonen. Hvad har du gang i, mate? Okay. Cracket den ene. Hende nice. Er jule, som ikke er julepil med Scarlet Pin. Okay, nice. Det er hende, der kommer der, ikke? Jo. Hun sidder healer. Hun de har chug-jug. Landet nok. Ja, de har chug-jug. Hun har. Hun drikker okay. Den her. Okay. Jeg overfører en med en bug. Nice. Wait, nakke, fik jeg en? Jeg var der ikke, så jeg tænker... Okay, what? Nå, jeg drikker lige chug-jug, bare lige for at... skal lige heal. Jeg havde ikke så meget liv tilbage, så jeg skal bare lige heal. Jeg troede det var dig, der lige sådan et skud. Jeg troede, jeg overhovedet ikke ramt. Nå. Yes, okay. Skide godt. Jeg har ikke set mig, der nu er. Jeg tror, der er andre. Det tror jeg faktisk, jeg havde ret i. Så derfor går det bare på rebooter. Helt uden at lægge mærke til det. Det hører de ikke. Nej. Okay. Det hører de måske. Men det er lige meget. Det er lige meget. Der kom en henchman, han var også rizzes. Jeg tænkte, at man kunne rizz dem. Og så skulle det sådan blive ens minions, når man har rizzet dem. Åh, oh, shit. Han er ved. Ej, der har jeg ikke lige nogen shotgun-skud der. Jeg står lige og klikker lidt på ham. Værsgo. Nå, det er allerede shotgun-skud der. Okay. Jeg kan høre ham, jeg ikke se en. Der. Åh, oh, fuck. Okay, han. Masser liv. Det er is. Hvorfor hedder de to forskellige ting, dem her? Hva? Den ene hedder en submachine gun, den anden hedder en compact SMG. What the fuck? Men det er det samme våben. Okay, en big tag, den tror jeg alligevel, jeg tager over. Eller hvad gør jeg det? Jeg ved ikke. Jeg skal lære at bruge den anden. Jeg skal nu til det. Nå, ikke skyde. Du, yes. Jeg var skudt op på huset, men der er en, han havde skudt mig. Fordi så kan vi gå hernede bagefter og samle fireflies. Men kan vi nå det? Ja, det kan vi godt. Jeg var lige på, at der ikke er folk. Ja, fedt. Dem ved vi jo godt, jeg ikke kan dræbe. Ja, nemlig. Folk i Steam, det er et kryptonit. Min hvad? Kryptonit. Det er... Hvad? Det er sådan din eneste svaghed. Supermans eneste svaghed, det er kryptonit. Ej, what the hell, det har jeg aldrig hørt for. Ej, han er dernede i vandet. Ja. Firefly. Tag lige stinks med. Nej, to stinks. Det er lidt, det ser lidt lyst ud, jeg ved det ikke helt. Ja. Jeg tror også, det er tydeligt. Nå. Nå, så skal vi, vi har en hver. Ja. Tag dem huset så. Jeg flyver ind i ham. Han er dinget. Han har lige snipet mig. Okay, fedt. Jeg lander lige heroppe. Lad der være ild. Og stinks. Og der er en inden i en boks, der rammer det hende så. Ja, brænder og stinker det hele. Jeg har ikke været af at skud, har du det? Lidt, tror jeg. Ja, ej, weird, jeg har 8 ekstra, så. Ja, fint. Nok en. Den prøver meget hende, men ikke. Nej. der mistede de hurtigt der, men jeg kastede 2 stinks på dem, og de der fireflies. Ja, ja. Kæft, de er det ikke ondt. Den er anderledes at skyde med, men dengang, sidste gang de fjernede pumpen, der kommer det jo combatten i stedet for. Det var også noget helt andet. Den brokker man så også over i starten, men den var end man bliver virkelig, virkelig god. Så. Jeg tror også, at den bliver virkelig god. Ja. Der er en blå en af dem her, hvis du... Jo tak. Han er endelig på mig. Det var dumt. Det kan jeg sgu da ikke. Nej, det kan jeg da godt se. Jeg finder lige hårdt en minisær, så skylder jeg mig lige at drikke den, bare lige så jeg har en chance. Wait. Han er chok. Er det chok, hvor han har? Det er ikke mig, jeg glemmer. Så skal det gøres ondt. Det gjorde den ikke. Åh ja, han har shot den der kids. Okay. Åh, vildt så no score. What? Ramte? Det ved jeg ikke. Skide godt. Ja, det gør ikke. Okay, for det må man prøve at ramme damage på en der. Åh. Han er altså ikke med dig. Var han? Det, det tror jeg, han var. Wallander 5, Wallander 5, så er det yes.
Hvor er der fireflies? Ja, hvor er der fireflies? Fireflies. Skal vi bare lande der og... Ja. Det kan vi godt. Der er dem nogen, der joiner os. Ja, det skal det være velkommen til. Der var faktisk to hold, der joiner os. Ja. Okay. Så lander jeg... Nej, jo. Jo, tre hold. What the fuck? Question mark. Jeg lander i hus. Så... Nej, det gør jeg ikke. Jeg er lidt væk, jo. Du skudt han ned. Ja. Ah, nej, du er ved. Wow, så rammer Blume ikke. Ah, nok. Så er der lige nogle kål. Han er skjold. Han er skaldet. Nå, vent, er den anden her? Nej, du er ved. Han er død. Okay. Kålen, den ligner, den er på vej ned, er den ikke? Der er i hvert fald en eller anden opgang, nedgang, et eller andet. Ja. Og det var dagligt. Det må blive nat, så. Ja. Der er tomater. Lort. Giver de skjold? Nej, det er også æbler. Det, no. det er fordi du kaldte dem tomater. Det er så sjovt. Ja, det var lidt sjovt faktisk. Det griner jeg rigtig meget. Så det der. Jeg tror bare, at jeg tager de her chokes på sig selv. What? Siger ham, der smadrede den strip truck lige foran mig. Det er lang tid siden. Nej. Det er jo flere år siden nu. Gud, det røv. Det er her mange år. Det er faktisk hele... I will remember. When it was time, September... Nå, det er da faktisk hele 2 uger siden og sådan noget i hundedage. Wow. Collect. I see chuck splashes. Nej, ikke alle år. Okay. Men fandt du en? Jeg fandt en, ja. Jeg ved ikke, om de spawner de samme steder. Jo, men jeg ved ikke, om de er sådan faste spawningssteder, og om de spawner sådan løbende i løbet af natten. Jeg kan også bare løbe i ring, og den så kommer... Not believe your eyes. If 10 million fireflies. Det var min yndlingssang, der var... Det var min, der var fucking god. Jeg tror, det var alles yndlingssang dengang. Ja. Det var sådan, den hørte man bare på repeat. Ja. Åh, please, it stinks. Jeg kan ikke ramme den. Så skal vi pisse i sand. Ja, nemlig. Åh, den! De har stinks! Åh, peak. De... Ja, det er lidt uheldigt. Midasen sidder på kanten over ham. Eller gjorde han i far. Han ramte mig fandme. Jeg springer lige. Det rammer mig. Det var mig. Det er faktisk lidt uheldigt, kan jeg også se. Men det er lige meget. Jeg tænker ikke, det rammer mig. Vi får healet det. Ej, vi skal ikke... Sådan nogle... Nå, men de... den der vindmølle, den kræfter så højt op. Ja. Vi er hvor... Se, det er lidt uheldigt. Shit! Der er noget, du er langt. Svømme. Ja, det har vi godt nok ikke med til det her. Der er sådan, så de prøver at... Ja, der er du tilbage. Så. Pak et hus ned. Jo, men vi ser nogle episke gamere. Så. Det er hjemme på før, tror jeg. Nej, der er en tilbage. Der er en død. Han er deroppe. Jeg prøver lige at se, om han har noget match med. Ja. Han har drumgun. Åh, skjold. Åh, mad. Okay, what the fuck? Åh, der er lige noget til mig. Ja da, han er fuld mad. Nå, jeg havde her. Nej, jo, måske. Jeg ved ikke, om det kan fungere med Rick. Jeg vil gerne lige have, vi kan ramme ham lidt, så der er... Hov. Okay. Hvad er så? Jeg kommer lige der, mate. Han er ramt. Han rører lige ned på os lige nu. Nej, jeg kan ikke. Han... Okay. Ja. Wow, fik jeg damage af dig. Whee! Den er så sjov. Det er ærgerligt, at jeg kan flere af dem her, fordi vi virkelig griner den. Ja, det kunne være det sjoveste, hvis man havde squat, der havde den. Ja, så skal bare sådan en game. Der er sådan en game mode engang, hvor man starter med en grappler. Så kan man bare starte med sådan en der med uendelig skud. Ja. Det kunne være meget sjovt. Hvorfor er det, jeg ikke arbejder hos Epic? Jeg har så mange gode idéer. Ja, men jeg synes også, vi skal søge dig. Mm. Hold igen her nu. Ja, jeg tror, den er 2. Hvorfor? Altså, er det bare det optimale sted for Fireflies, eller hvad? Godt lade være, sagde jeg. Ah, skjold. Det er ikke, det er fedt. Hopper ned. Hun har 50 OP. Hun er fuld skjold. Ej, hvor mange 5 OP? Om 5 OP? Nej, vent den anden en. Ja. Hun havde... Nå, det var nærmest. Hun er fuld skjold. Cracket den ene. Ja. Den anden, det er, at de cracket mig lidt hårdt. Det kan jeg se. Ja, hun går efter først. Så gør jeg det bare sammen. Kønne på ture.
Yes. Lige her, se på, hvor de kommer. Så, SMG-kamp. Hvem er den bedste SMG? Det er bare mig. Ja, men... Jeg skal lige ramme en side mere. Og så vil jeg sige, hvis du dør nu. Og nu jeg tror, den bliver egne. Jeg er henne ved den. Hvor er den henne? Jeg tog bare sådan en skorsten der. Jeg tror ikke, du har en morgenspil. Nej. Kæmpe skorsten. Det er en, ja, en sådan, ja, hvad kalder man? Det ved jeg ikke. Jeg vil også kalde mig en skorsten. Ja. Ja, det er en stor skorsten. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Nuclear hovedskorsten. Nuclear skorsten. Ja. Ja, det går da. Nej, så er hende herovre oppe ved mig, så. Hun ramte 91. Og stopper hun med push. Falder tilbage. Kæft, hun bygger. Fuck, hun har da farmet hende der. Hun er en gamer. Ja, det er hende, jeg går nok om. Hun er headshot, og hun har ikke mere skjold. Og lige kommentator, kunne lige fortælle, yeah, hvad der sker. Ja, men jeg holder det bare lige opdateret. Ja. Hun er skaldet igen. Hvor meget skjold har hun? Sådan ting, hvor hun har rigtig mange matcher, og hun har også voldt meget skjold. Hun har ramt 70. Så er hun pretty low, man. Rammer ikke. Nice. Fuck, jeg tror aldrig, jeg elsker det. Vi prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg gør sådan her. Jeg ved ikke, om det er meget det. Med metal der igen. Nej, det virker ikke rigtig sådan. Oh. Hun er ramt hårdt. En der. Hallo. Nej, når hende den healer bare. Jeg tror, de har fucking meget healing. Jeg nu skubber ham igen. Han er stadig jo. Din stings. Ah, ja, ja. Fik du ham? Ja. Lol. Lad det. Oh my god, jeg havde RPG lige nu. Jeg forstår ikke, hvordan de gør det. Ej, jeg kan ikke hjælpe. Jeg har ikke noget lige. Nej, det er okay. Prøv at se. Fuck, der er ikke meget tid. Jeg synes, det er fucking audacia. Der er to mand på mig. Den der zone, den er hurtig. Ja, der er to mand lige på mig. Det er... Der nogen, der prøver at skrive mig. Masser liv. Masser mats. Masser af alting, faktisk. Masser af liv. Ouch. Tør du bare? Hun blev smækket hende der. Åh, oh, vinden han. Man kan ikke finde efter. Smækket. Okay, jeg charger stadigvæk. Skyld godt. Jeg kan godt høre det hele tiden. Jeg var sådan, ja. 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 Nå, hør nu, skubber. Kan jeg lade mig hende nok? Kan du bare prøve at blive ved? Ja. Lad os lige blive lort. Getting in. Uhuh. Hvad er der nu fra? I swimming? Swimming. Han, ad. Fik du ham? Det var i hovedet. Ja, det er meget rovlers. Jeg ramte en ned. Gjorde du? Ja, 96. I løb. Hunting? Ja, i løb. Og han hoppede. Klamt, klamt, klamt. Ja. Jamen, kan vi vide, om der er lavet en map endnu? Nej. Jeg helt glemte, at det var et skete i spillet. Det er egentlig ret grimt. Wooded areas or around campsites. Stack of one. Eliminating more marauders. Vent, hvad? What? Så man kan godt få et glas ud af en marauder og en loot lama. Kan man det? Det står der her. What? Han ramte 91. Nice. Han ser lidt forvirret. Jeg tror ikke, kan vide, hvor det kom fra. Og en anden. Op, stadig, stadig. Der var to. Der er lige op. Er du good? Er de elendige, dem her? Okay, sindssyge. Okay, skidt godt. Åh, for fan. Hvad laver du da? Jeg har set eldans. Fordi jeg skulle sætte outroen til. Og den er lige ved siden af min emote-knap. Og så trykker jeg bare på den, og så begynder den så bare at tage den første. Så prøver at brænde en hej, men det er overhovedet ikke good. Nej, det er kun her en. Det må da godt. Det fik du.
Ej, dropper de også? Åbenbart. Åh, jeg har lige spist dem. Jeg fik tre. Kan du, så har du en sover, så har ja. Du ikke? Ja, jo. Oh. Dunk. Han er videre om den ene. Ej, han har 1 HP. Jeg kan godt, at han bare contester. Han nok. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Okay, jeg hopper af. Jeg er for okay. Jeg ved godt, det er lidt wasted der, men jeg vil lige bare lige se ham. Jeg var blandt af. Nej, jeg er helt. Jeg kan ikke ramme. Nu skal jeg prøve med at connecte det der, fordi... Åh, shit, du kom... Åh. Den skal lige lade mig gøre noget, den der. Han har skaldet ham, det. Han healer. Det kommer til at gå ondt, det der. Brænd ham for fan. Han har på skjold. Han er dårlig, simpelthen. Åh, oh, hvad? For søren, jeg tænkte, det var dig, der var ham. Oh. Nej. Okay, der er... Prøv lige om min. Jeg er først en eller nå, oh, check check. Oh, den kunne jeg godt bruge lige nu. Du er da ikke big shit under, hvis du bare vil have det. Han er hvid. Fuck maniac! Fucking maniac! Okay, nå. Ja. Jeg tror, han har sløbfisk nu. Okay. Det havde hun måske ikke. Hun er bare alene, hun havde bare to RPG. Jamen, det er sgu da fucking maniac. Det er en spændende strategi, det er det. Ram 100. En har 20 HP. Hun er langt. Nice. Nå, det er hende, hun prøver simpelthen at lande på mig. Ja. Okay. Hun har ikke meget liv. Hun død. Ja, nej. Så er der et hold, der står på afstand og skyer. Det her, jeg skal bruge. Ja, det kunne være en god idé. Kast. Ja, sidder de derinde? I Naomi... Det ved jeg faktisk ikke. Så sidder jeg under en kone, måske. Jo, det gør de. Ja. Ja, der er for en. Jeg ved ikke, om der er to. Nej, så er der en tilbage. Faktisk, nu kunne brænde ham, det der. Ja. Men lad os blive for det ham. Ja. Nej, ikke helt. Nå. Ej, han er nået igen. Han er ramt. Han er nåskubbet. Ramt 100. Jeg ved derfra. Okay. Jeg er nede. Du skal ikke få det til at hænge fast. Nå. Så. Dun, dun. Det er en klassisk spil lige at vende på. Ja, det er faktisk ikke... Spleef. Ja, du har fået mange flere end én ved det før, hold da. Ja, men der var engang de fem.